Nu er den her, Disneys nyeste sing-along songs. Lær ordene og syng med på dine yndlingssange fra Disney-succesen Pocahontas. Der, hvor floden bukker sig. Med Figaro og Cleo, de to sjove spilopmager fra Pinocchio-klassikeren. Sammen med alle deres venner, tager de på eventyr i deres helt egen video. Endnu flere perler til samlingen af Disney-favoritter. Vi beklager, men det lader til, at billedet i vores nye reklamefilm stadig er alt for tungt. Gå venligst hen til dit tv endnu en gang, og bank blødt ovenpå det ved markeringen. 3, 2, 1, bank! Nu er maksimum tilbage hos McDonald's, større end nogensinde og med en endnu tungere bøf, som åbenbart stadig er for tungt til dit tv. Oplev maksimummenuen live hos McDonald's. Komik og romantik nu med Lille Broberg, Kjeld, Dirk, Pigen og Vandpytten. Trestjernet, Danmarks nationalpålæg, præsenterer torsdagsfilmen. God fornøjelse.